alle sammen, og hjertelig velkommen til et andet video, som I kan se, står lige ved her ved siden af mig, og I måske tænker I sådan, hvor fin er I henne? Og vi står nede i min stue hos min far, og mig og Liva, vi skal sove sammen i dag, og jeg står allerede i nattid, og jeg har shorts ind under, bare rolig. Mig og Liva, som sagt, vi skal sove sammen, og vi skal bare totalt hygge, vi har aftalt, at vi nok skal se et eller andet YouTube, eller sådan noget op på, nej, vi skulle se Squid Game. Jeg tror, at vi skal se Squid Game, fordi så er det sådan, Squid Game, så det bliver sådan, vi har begge to set. Jeg har set den hele, og lige ved at se sådan halvdelen af den. Vi har talt, at vi skal gå i gang med at se Squid Game, fordi at, så bliver det sådan en lille serie, mig og hende kan se, når vi er sammen. Men ja, det bliver meget fedt, og vi skal tage og slå min sofa ud, fordi den kan slås ud, så det tænker jeg egentlig bare lige, vi skal gøre. Så jeg tænker, videoen kommer i speed, og så hvor vi gør det helt klar og sådan noget. Så det kommer egentlig bare her. Vi skal også have lavet popcorn og nudler og det hele. Det skal vi lige skynde os lidt med faktisk, fordi klokken er ved at være 9, og vi skal se om en time. Så jeg tænker egentlig bare, at vi går i gang med... Okay, du kan lige gå i gang med at tage nattøj på, så går jeg lige i gang med nudleren. For det kan jeg lige så godt. Koge noget vand. Jeg kan høre, der nok allerede noget vand i. Det er ærgerligt. Ej, det er fordi, at mig og Liva, vi ser begge to af for den lever på bæven, når vi slår os. Det er mig, der starter. Ja, du starter, men så fik jeg lyst til at sige det, og nu har jeg begyndt at sige det, og det må du leve med. Så fylder vi en vej op, tralala. Det lille søs bare, jeg har stået med underbukserne under den her trøje. Kan du åbne den her? Kan du gå i gang med det her, så kan jeg lige åbne, lave nudlerne, hvis man har. Jeg kan pakke den ud sådan her. Og alle sammen, I skal også høre en meget overraskende nyhed. Åh, det er fint. Med Liva. Fordi at hun har fået kontaktlinser. Hun har bare briller lige nu, fordi hun ikke har magtet at tage. Kan du tage dem på? Eller have dem på mere? Ja. Men I kan... Nej, vi ser ikke i morgen. Måske kan vi... Måske også... Det der... Jo, ja, vi kan godt lige filme. Der kan lige komme et klip. Eller lige om lidt, der kommer der et... der kommer der... et klip ind, hvor hun tager dem i. Og det kommer lige her. Så fik I lige set det klip, eller ja, det er stadig samme dag, mig og Liva, vi sagde det bare, vi redigerer det bare ind på morgen tidlig. Men ja, det hvis vi husker det. Ellers kan I også hoppe ind på Livas kanal, som står lige her, og den står også i beskrivelsen. Det samme gør mine TikTok-kanaler og Livas TikTok-kanaler. Og hvor langt? Jeg tænker bare, at vi vender til banegården, nudlerne og popcorn er færdige, og så sætter vi også Squid Game i gang. Så det kommer lige her. Ja. Så status det er lige nu, at popcorn er færdige. Vi har to pakker hernede. Den første var der cirka 30 i, eller sådan noget, og så kom der bare en med sindssygt mange. Ja. Og ja, vi har også sovevand her. Jeg har min her, og lige hvad han har sit over i sin bære. Jo, okay. Og vi har også Squid Game heroppe. Vi skal til at se etteren, men vi spoler frem. Ej, man skal være 16 år. Det er det. Men vi spoler frem til, til hvad det hedder, til når
legene, som går i gang, fordi at... Ja. Jeg magter i hvert fald ikke helt se det nu, det er ret kedeligt. Nuderne, de er ikke helt færdige nu, eller i hvert fald ikke, da vi tjekker, men jeg tænker lige, vi kan gå ud og tjekke til dem. Ja. Det kan godt være, de er færdige nu, who knows. Ja, i hvert fald. Se. Se her. Jo, jeg tror, de er færdige. Ja. Ja, de er vist færdige. Så vi skal bare lige hælde dem ud. Skal jeg hælde dit ud? Ja. Ja. Jeg prøver lige. Ja. Jeg skal have den ind i stuen, så vi testes der. Og din scrunchie. Ja. Bare lige, Liva har engang glemt den her scrunchie over hos mig, og så har jeg brugt den lige i siden og tænkt sig stjålet den. Hun ved det godt, heldigvis. Ja. Men du får den aldrig tilbage. Ja, jeg mangler den heller ikke. Du har en lige præcis den med en til, bare i grøn. Ja. I hvert fald, jeg tænker bare, at vi tager lysstyrken, hvad skal man sige, lidt ned. Og så kan vi se og spise lidt, og så hygger vi sgu. Ja, så der kommer nok nogle små klips og sådan noget, men ja, i hvert fald. Okay, vi har lige fået filmet, mens vi har set det, men vi har altså set den helt færdig nu. Ikke den hele. Nej, vi så ikke lige starten, vi så kun indtil de kom ind. I sådan sovesøgen op det der i Squid Game. Og så da de spillede. Ja, og så var den færdig, og så nu klokken 12 i Holmund. Og det er bare min store basul. Klokken er 12 minutter i 10, og vi skal se om 12 minutter. Men ja, der er ikke så meget mere, så det kan være, at vi filmer i morgen Tivoli, hvis vi husker det, ellers må vi slutte den af på et andet tidspunkt. Men ja, vi filmer måske på et andet tidspunkt. Hvis ikke, så må vi slutte den af på et andet tidspunkt. Hvis mig lige vækker sangen, så slutter den af. Men i hvert fald, ja. Eller vi kan bare spørge, om en hvad hun sover til en af de andre dage. Sagtens. Ja. Okay. Hej alle sammen. Nu er vi tilbage, det er dagen efter. Og status for i går, vi nåede ikke lige at filme i morges, det kunne vi ikke helt. Nej, det er mig, Liva. Ja, lad os bare sige det, som det er. Klokken, hvad var det? Halv et? Ja, halv et. Halv et i nat. Ja. Jeg tror, det var halv et. Ja. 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 Så væk Oliva mig, og sagde hun sådan... På en måde havde hjemme. Ja, fordi sådan... Nogle gange kan man godt sådan savne lidt, og... Ja, sådan sin seng. Ja, sove i sin egen seng, så... Jeg var virkelig bange for at tisse i bukserne. Jeg stod bare sådan... ja. Nå, men så hun vækker mig og sagde, at du havde hjemme ved. Det var sådan en form for hjemme ved. Og så sådan ligger lige bare sådan, vil du godt hjem? Jeg stod bare der og sådan, har du hjemme ved? Og nu er du så hjem? Og så var sådan, ja. Nå, okay. Eller bare sådan, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Nej. Men så ringede Liva til sin mor, som var dog. Hun tog ikke telefonen den første gang, men nej, den anden gang. Så tog hun den. Og så sagde hun det. Så gik jeg op til min far og sagde, at han var heldigvis der i vågen. Han var ikke gået i seng endnu. Og så sagde jeg det til ham, og så tog han lige lidt tøj på, og så sagde, og så gik han med ned, fordi at... Og så fulgte han lige Liva med ud, fordi han blev lumpet, det kan jeg, du skulle gå der i mørke, eller sådan noget. Ja, eller sådan. Og så tog jeg også lige min dyne og sådan noget, og rykkede op herop i min, på mit værelse, fordi jeg giver ikke sove i stuen, når jeg kan sove på mit værelse alligevel. Så jeg rykkede lige op, og jeg blev også vækket klokken 2:30 i nat med min hamster. Jamen det er fint, det var bare lige status. Ja. Ja, i hvert fald, jeg tænker bare, at vi slutter den her video af nu, så tak fordi I så med. Husk at sige, at give det med mig, at gå ned under videoen og smid den et like og slut klokken til alle notifikationer. Og så, så vil jeg ikke tage min knæk og nej. I hvert fald, hej hej! Ja!